Har du problemer med at tænde din Turtle Motion pizzaovn? Så se med her. For at tænde en gasovn, skal der bruges to ting. Gas og gnister. For at sætte en regulator på flasken, så skal man trykke op i det her skørt, så de her kugler kommer fri. Fordi så kan man få den trykket ned over, og så skubber man lige ned til allersidst, så er den spændt totalt fast. Og så drejer man bare på knappen. Tjek, om der kommer gas. Kommer der gas, så luk igen og sæt slangen på igen. Tjek eventuelt for lækage med sæbevand, som du smører på, og stram spændebåndet, hvis det er nødvendigt. Hvis den tænder fint, men går ud, når man slipper knappen, så tjek for snavs på brænderen. Flammesikringen aktiveres normalt først efter en 4-5 sekunder. Prøv eventuelt at trykke knappen længere ind, ret hårdt, hvis den ikke vil tænde. Men opleves der, at den stadig ikke vil tænde, og du har sikret dig, at det hele er i orden, så ræk ud til os. Så må vi prøve at løse problemet sammen.